Grønne Koncerter, de er på besøg hos os. Og så kan du også lige om lidt møde Danmarks mest berømte 11-årige i løbet af de sidste par dage. Det er Mikkel. Hans blog er blevet meget omtalt på Facebook. Han er 11 år, han har 84.000 followers, men nu er hans side blevet lukket af selv samme Facebook. Det bliver forhåbentlig en fantastisk aften for Fodbold Danmark. Velkommen her på TV2. God aften Danmark. På kun 2 måneder har 11-årige Mikkel fået flere likes på Facebook end Margrethe Vestager, en Shaka Loveless og Nikolaj Lie Kaas til sammen. Han har nemlig 84.000 fans, der følger hans blog på Facebook. Men nu har verdens største sociale medier altså valgt at lukke hans private side. Men han fortsætter ufortrødent, gør han. Og det gør han blandt andet her foran parken. Hej Mikkel, og velkommen til. Ja, hej. Og også velkommen til dig, Carsten. Du er Mikkels far. Ja. Mikkel, for en uge siden, der var du jo fuldkommen ukendt sådan i den brede offentlighed, men så blev der heftig debat om din blog på Facebook. Det gjorde der i aviserne, på nettet og i fjernsynet. Hvordan har de her sidste dage været for dig? De har været lidt mærkelige, men det er ikke på den dårlige måde. Men det er heller ikke på den gode måde. Hvordan har det været mærkeligt? Det har været sådan, at før der sad man bare hjemme i stuerne og så andre i tv. Nu sidder man selv og ser sig selv i tv. Og det er jo så fordi, at du altså har gjort en forskel for 84.000 danskere, som synes, at det du laver og det du fortæller på nettet om dig selv, det er interessant at følge. Vi vender tilbage til, hvad det er lige om lidt. Men Carsten, du er som sagt Mikkels far. Hvordan som far har du oplevet de her sidste par dage? Jamen for mig er det ikke kun de sidste par dage. Altså, det har selvfølgelig været en eksplosion i forhold til snak med nogle medier. Men det er jo mere den rejse, Mikkel har været på i de her 1,5-2 måneder. Han har været i gang med sin blog, hvor han egentlig fra start var fint tilfreds med 100 likes og legede lidt med det her til så egentlig at have skabt et lille medie i virkeligheden. Ja, men prøv at Mikkel, du er altså kun 11 år på, at du har langt flere følgere på Facebook, end jeg har, skal du for det første vide. Det skal du så ikke så meget til, men lad nu det være. Men altså, den er jo kun 2 måneder gammel, den her blog, som du startede på Facebook. Det gjorde du under lærerlockouten. Hvorfor startede du den? Jeg startede den, fordi jeg egentlig kedede mig i lockouten. Og så, jeg synes, det var sjov. Det var en sjov tanke, hvis det var, at andre folk kunne følge med i mit liv. Og lad os så lige se, hvad det er, du så rent faktisk lægger ud til skue, eller i hvert fald gjorde på din blog på Facebook. Prøv at se. Og velkommen til min how-to-video, hvor det er i dag how to make a funny face. 5, og så 6 fingre kan der være i min næse. Det er jo helt fantastisk det her, Mikkel. Carsten, hvordan har du det som far med, at Mikkel er jo trods alt kun 11 år, selvom du er en stor dreng på alle måder, at han på den måde lægger sit liv ud til skue og også debat for hele Danmark? Jamen det tror jeg egentlig, det gør han jo alligevel i sin ageren sådan i den normale hverdag. Så her har han bare en platform at gøre det på, og det har jeg det egentlig okay med, så længe det handler om værdier. Altså at det han gør, det må godt være noget positivt og godt. Vi vil ikke have, at det er had mod andre, eller at man stiller andre ud. Så synes jeg sådan set, det er okay. Det kan vi godt styre som forældre, synes vi. Og det må man sige, der er andre, der også synes, Mikkel, du har fået 84.000 followers, og faktisk også flere, fordi det er vokset siden jeg tjekkede tallet for en time siden. Der er altså 84.000, der får noget ud af at følge dig. Hvad får du ud af at lave det her? Jeg får egentlig morskab ud af det. Jeg hygger mig rigtig meget med det, og ja, jeg har det sjovt med det. Og i går lukkede Facebook så din private profil. Den må du ikke have mere. Har du fundet ud af, hvorfor? Ja, det er en regel med, at jeg er under 13 år. Og det er, fordi du er 11, og man skal være 13 for at have en profil på nettet. Ja. Men Carsten, du mener så alligevel måske godt, at man kunne se gennem fingrene med, at Mikkel han har en profil, selvom han kun er 11 år. Hvorfor det? Ja, altså, jeg tænker, at jeg tror ikke, at det er sådan, at vi skal se på, at de skal se igennem fingrene med, at Mikkel han er 11 år. Jeg tror, man skulle overveje, om ikke det i virkeligheden er et forældreansvar at tage sig af sine børn, både på nettet, men også væk fra nettet, altså i virkelighedens verden. Så det er simpelthen ikke en virksomhed, der behøver at administrere, hvordan forældrene skal agere. Det kan jeg godt klare som forælder. Jeg skal nok tage mig af Mikkels velfærd. Men det er jo altså så nu deres regler, og derfor har de lukket din egen private profil. Den er så lukket. Du må ikke være på Facebook, i hvert fald ikke som dig. Men du har 84.000 fans. Hvad skal der ske med dem og din blog? Det er egentlig min far, der ejer af bloggen. Så altså, det er jo egentlig hans blog. Så
Så det vil sige, at nu er det ikke din private side som Mikkel, du kører på mere. Nu er det din far, som på den måde står bag siden, og så kører du din blog derover, og så må den gerne være der, så kan dine 84.000 fans stadigvæk følge din blog og dit liv. Ja. Godt. Så det vil sige, at der er godt nyt til alle de 84.000, Mikkel. Hvor er det godt. Og så håber jeg måske også, at I har lidt godt nyt, fordi i aften der skal der jo spilles en meget vigtig kamp herinde. Ja. Den er og kan være altafgørende. Lad os lige få et bud her til sidst. Danmark-Armenien. Carsten, hvad siger du? Jeg siger 2-0 til Danmark. Og hvad siger du? Jeg siger 2-1. Jamen lad os håbe, at det bliver resultatet. Måske mest det første frem for det sidste. Tak fordi I kom begge to. Tak skal du have.